1975. Så, nu tror jeg, det sker. Jeg skal lige holde øje med, om det her det fungerer. Fordi ifølge min skærm, så skulle jeg være gået live nu. Ja, det ser rigtigt ud. Det var første gang, jeg prøver det her. Det er meget spændende. Afslut live video, det venter vi lige lidt med. Og jeg kan også se her på min skærm, om der er nogen overhovedet, der kigger med derude. Nu kan vi lige give den et par minutter, for det er så fjollet at sidde og tale med sig selv. Hvordan i alverden finder jeg ud af, om folk går på? Jeg kigger på min egen mobiltelefon her. Kryds offentlig, not set. Kommentarstyring, not set. Det er ret vigtigt. Begrænset følger. Langsom personer, som kommenterer, vil kunne kommentere hver 10 sekund. Okay, det behøver man da ikke. Begrænset personer, der kommenterer, skal have konti, som er mindst 2 uger gamle. Har alle ikke det efterhånden? Jeg prøver. Jeg kan se, Benjamin Hansen, han skriver, det virker. Så jeg skal åbenbart ikke. Hvis du kan skrive, Benjamin, så må det være fordi, at det fungerer. Men der skal åbenbart være sådan noget kommentarstyring herop, om det kun er følgere, der vil kunne kommentere. Og så er der også noget med debat. Det er kun kommentarer på mere end 100 tegn, som vil blive vist. Så, tak, Linda. Vågn op, vagtårnet brænder. Godt. Nå, men det ser ud som om, at jeg kan bare se jeres kommentarer, men umiddelbart kan jeg ikke se, hvor mange der er med, der er inde at kigge. Det vigtigste er, at det helt er okay. Nå, men altså det, der er meningen med det her som kompensation, fordi jeg ikke fik lavet den her uges podcast, der har simpelthen været for travlt derhjemme, det er, at nu er det bare åbne spørgsmål, fyr løs om alt mellem himmel og jord, helst noget, der er relateret til Jehovas vidner, og så vil jeg se, om jeg kan besvare nogle af de spørgsmål, som I har. Og hvis jeg ikke lige tænkt over det, så har jeg faktisk allerede, Jesper siger, der er 7 på, tak Jesper, 700. Nå, men ellers har jeg i hvert fald nogle spørgsmål, som jeg ikke har fået besvaret. Nogle gamle spørgsmål fra folk, der har skrevet mails til mig, og folk, der har skrevet Messenger osv. Men ellers, hvis I har et eller andet omkring den her podcast, omkring Jehovas vidner, måske kender I nogen personligt, det kan være arbejdskolleger eller whatever, stil hvad som helst af spørgsmål. Undgå dog at være alt for altså far frem med bål og brand, ikke? Vi skal være sober. Det er meget vigtigt i den her podcast, jo. Men det er simpelthen bare det, at jeg vil se, om jeg kan se jeres spørgsmål der, og så besvare dem ud fra bedste beskub. Og der er et spørgsmål, som jeg fik her for en måneds tid siden, der kom fra Susie Madsen. Og hun spørger, Frank, tager du også ud og holder foredrag? Og ja, det gør jeg. Ikke på grund af corona selvfølgelig, men det er så småt begyndt at komme i gang igen. Jeg har lige været ude i sidste søndag faktisk. Der holdt jeg et lille foredrag i Ateistisk Selskab, der havde årsmøde. Og det var egentlig meget hyggeligt, og de ville gerne have en podcast, eller et foredrag, der kun handlede om podcasten. Hvad ideen var bagved, og hvordan jeg har rykket mig personligt i det års tid. For det har ændret mig meget. Men ellers holder jeg også foredrag om mit eget personlige liv, og jeg holder også foredrag omkring Jehovas vidners historie osv. Det kan være alt fra sådan nogle små foreninger ude i provinsen, eller det kan også være kirker. Der er faktisk mange kirker, der er interesseret i det der, så jeg kommer ud og fortæller min historie der. Så det er meget interessant. Hvad ellers er der? Der var et spørgsmål her fra en, der hedder Per Madsen. Hvad for noget udstyr bruger du, når du optager? Okay, mikrofonen, som jeg har her, det hedder en Aston Stealth, og er en blanding imellem en kondensatormikrofon og en, nu har jeg glemt, hvad den anden hedder, jeg er jo ikke så meget inde i det, sådan rent teknisk, dynamisk hedder det. Så officielt så har det navnet af at være en dynamisk mikrofon, som har den fordel, at den er bedre til ligesom at lukke baggrundsstøj
ude, sådan så det ikke runger for meget, og alligevel runger en gang imellem. Fordi jeg har jo ikke et rigtigt studie, som I kan se, sidder jeg hjemme i min egen lejlighed, og desværre så kommer der noget rumklang en gang imellem. Især hvis den gæst, jeg har inde i studiet, ikke er vant til at sidde foran mikrofon, og så bliver man måske lidt overivrig, og så snakker man herude, og så snakker man hen, og så det er lidt ærgerligt. Så jeg kunne godt tænke mig, hvis det var, jeg kunne få fat på et lille studie, måske dele det med nogle andre, der også vil lave podcast, og så kan vi beklæde væggene med en masse sådan lyddæmpende, støjdæmpende, og så kan vi dele som huslejen der. Helst i Københavnsområdet, det kan jeg lige tænke over. Nå, men på den her kondensator-dynamisk mikrofon, Stealth, der har jeg sådan en lille boomarm, som også gør, at der ikke kommer for meget rumklang. Så den sidder fast her, og så kan jeg rykke den op og ned, som jeg har lyst til. Og så har jeg en lille mixer, det ved jeg ikke, om jeg rykker her. Den her, den hedder Rode. Rodecaster, og den er lavet specielt til folk, der gerne vil lave podcast. Så jeg har der lidt udstyr, sådan, så alle kan bruge det her. Hvis jeg kan finde ud af det, så kan I også. Og så bruger jeg til at klippe med, der bruger jeg så nogle forskellige programmer. Jeg bruger mest noget, der hedder Audacity, til at klippe min podcast sammen med. Okay, så er der vil gerne høre, om jeg har fået en ny computer. Er nysgerrig, var du ikke hamrende nervøs første gang, du skulle stå frem som imod organisationen? To spørgsmål. Okay. Ja. Lea henviser til det her efterhånden lidt kendte klip, hvor jeg sidder med en stor kop kaffe, og så vælter jeg det ud over min egen computer, og jo, jeg troede, jeg skulle have en ny computer, Lea, men det lykkedes med sanden. Altså, den skulle bare stå og tørre et par timer, og så nu fungerer den upåklageligt. Der er lidt med mellemrumstangenten, så den skal lige stå og masseres lidt, før den ligesom kommer i gang igen. Okay, så kommer der lidt mere seriøse spørgsmål, det kan jeg godt lide. Var du ikke hamrende nervøs første gang, du skulle stå frem som imod organisationen? Nej, det var jeg faktisk ikke. Altså, det der er så mærkeligt ved det her. Jeg var ikke hamrende nervøs. Det havde jeg nok været for 10 år siden. Hvis vi går 10 år tilbage, så havde jeg nok sådan tænkt, det er stadig for tæt på, selvom det er 23 år siden, jeg gik ud af Jehovas vidner. Ikke? Men efter jeg fandt ud af her for halvandet år siden, hvor mange der gik med store psykiske traumer omkring det her, så tænkte jeg, der er ikke noget at være nervøs for. Altså, de mennesker skal bare have hjælp. Og organisationen Jehovas vidner var mentalt på den måde så langt væk fra mig, så jeg ikke var nervøs, men jeg kunne helt sikkert ikke have gjort det, hvis det var inden for nogle få år, før jeg var kommet ud af det. Og jeg arbejder jo stadigvæk, Lea, følelsesmæssigt med det her. Altså, det var jo ret stort, da jeg tog til stævne her sidste år, og så måtte jeg sådan stikke halen mellem benene, da det var, at de kom og henvendte sig. Kommer du fra en, er du en journalist, og hvad laver du her? Og du skal have os med til at filme, og hvis du skal interviewe nogen, så gik det altså for tæt på, så måtte jeg bare væk, ikke? Og som jeg tidligere har været inde på i podcasten, at selvom jeg er meget sådan, taler meget omkring Jehovas vidner i det her, det er jo det, der er omdrejningspunktet, og jeg synes, det er et enormt spændende emne også, så når jeg ser dem stadigvæk nede på Christianshavns torv, der stod de der med deres bladvogne, ikke? Og jeg tænkte, skal jeg lige gå over og spørge, om jeg får et bad eller noget, bare lige for lige at prikke hul på bylden der, ikke? Og ligesom, nu vil jeg gerne vide, men igen, mod slappe mig. Og det er jo ikke fordi, jeg ikke ved. Jeg ved 100%, at det ikke er sandheden. Jeg ved 100%, at de ødelægger mange menneskers liv. Men lige så snart der er et ansigt på, der er nogen, der er meget inde i Jehovas vidner, de står der med blanke øjne, så sker der et eller andet følelsesmæssigt med mig. Og det irriterer mig, men jeg skal nok komme over det der. Det er helt sikkert. Nå, tak for spørgsmålet, Lea. Og så siger Mike. Velkommen, Mike. Velkommen alle sammen. Jeg kan ikke se jeres navne med det samme her. Jeg er lidt forvirret over, hvordan Jehovas vidner ser på Jesus som en central figur i kristendommen. Jesus gik jo netop hen og snakkede med dem, som ikke gjorde det rigtige, det vil sige, de udstødte. Hvordan ser Jehovas vidner på Jesus' rolle i Bibelens historie? I Jehovas vidner er man meget optaget af, at man er ren, pæn og gør alt det rigtige. Ikke på nogen måde at træde ved siden af. Det er et super interessant spørgsmål, Maiken. Hvor meget tid har vi til hver spørgsmål, ikke? Men ser man tilbage på Jehovas vidners historie, fra da de startede der i slutningen af 1800-tallet, med Charles Taze Russell, som var ligesom den allerførste Jehovas vidne,
Det var så et navn, de fik senere, men lad det nu ligge. Det var ham, der startede hele organisationen, ham der Charles Tess Russell. Hvis man ser de gamle vagtårn der, der taler han rigtig meget om Jesus. Han taler rigtig meget om kærligheden osv. Selvfølgelig taler han også om dommedag, der skulle komme i 1914, som han forudsagde. Det har ligesom været stilen for hele organisationen, siden man holder de her for til ind i flokken ved at blive ved med at sige, at dommedag er lige rundt om hjørnet. Ikke? Men den dag, eller dengang, der sagde man meget med årstal. Men Jesus var en central figur. Og der var på forsiden af vagtårnen, der var både kors, og vi forkynder Jesu Kristi nyheder og Sions vagtårn og alt muligt. Men så efterhånden, som årene går, og der kommer nye præsidenter til, især nummer to præsident, en der hed Joseph Rutherford, så begynder han at nedtone Jesus rolle og ligesom hæve, det er Jehovas, det er ham, der skal have al ære. Så Jesus er efterhånden i Jehovas vidne, selvom de ikke vil indrømme det. Han er ligesom trådt tilbage. Han skal ikke have så meget opmærksomhed. Og meget af det, Jesus sagde, ja, selvfølgelig vil de sige, det er sandhed. Men det der med, at Jesus sagde, at han gik med syndere, og han sagde, I skal elske jeres fjender. Alle de der sådan meget kærlige ord, dem kan Jehovas vidner jo ikke lige bruge, fordi det går imod deres egen organisations tankegang omkring det der med, at også frafaldende eller folk, der er blevet udstødt, dem må man ikke have med at gøre, og selv børn, der udstøder deres egen børn. Så Jesus tanke, altså det der med, at han sagde direkte, at dem, især dem, der hader jer, jeres fjender skal I elske, det har man nedtonet, det går man ikke så meget op i mere, fordi det ikke hænger sammen med den nuværende organisations tankegang. Så jeg vil sige, at Jesus har selvfølgelig en central rolle, men slet ikke på samme måde som i almindelig kristendom. Fordi bare læs evangelierne. Jeg havde en snak den anden dag med nogen, der siger, hvordan kan man som Jehovas vidne kalde sig kristen, når Jesus netop sagde, at vi skal elske vores næste som os selv, og også dem, der talte dårligt om os osv. Det går helt imod vores, altså helt kristendommens grundprincip. Ja, siger så, det gør det. Men det er nok også derfor, at Jehovas vidner ikke taler så meget om Jesus, men mere om Jehova, den her meget hårde, ubarmhjertige Gud fra det gamle testamente. Fordi han hænger mere sammen med den der hårde retorik og hårde regler, som de har imod det udstødte. Tusind tak, Anders Brohus, fordi du siger, det er nogle gode podcast. Det håber jeg også, at de bliver ved med at være. Og jeg tænker også på, at de skal udvikles. Jeg vil stadigvæk have de personlige historier med i podcasten, som ligesom skal være flagskibet. Men jeg vil gerne lave nogle flere, sådan ligesom her, en til en video, hvor jeg forklarer, hvorfor Jehovas vidner agerer, som de gør. Hvorfor de har nogle regler om det, der er helt, for eksempel om udstødelsen. Jeg går faktisk lige i øjeblikket, og nu skal jeg bare have tiden til det. Jeg går og tænker på at lave en særudgave, der hedder, eller skal handle om forskellen på at være Jehovas vidne i Danmark og så i USA. For der er kæmpe forskel. Jeg tror bare ikke, de danske vidner ved det. Medmindre de har været i USA og været over i nogle menigheder derovre. For hvis man synes, der er strikse regler, og det er hårdt her i Danmark, så er det meget mere sådan militaristisk i USA. Så det vil jeg godt tale lidt om, også for at forklare lidt omkring, hvordan man som i dansk Jehovas vidne, trods alt med den baggrund, vi har, vores skolelærdom, vi er en lille smule mere dannet selv i folkeskolen, end de gængse amerikanere, hvordan man ligesom kognitivt må acceptere de her strenge regler, og ligesom prøver at, ja, den danske måde, ja, så slemt er det jo heller ikke. Man er jo lidt sjov med det, og det er jo heller ikke alle Jehovas vidner, som der fører reglen om at udstøde deres børn eller deres forældre. Der er nogen, der gør det, ja, det ved vi i hvert fald. Men der er immervæk også mange, som der bare, vi snakker ikke med nogle af de andre menigheder om, at vi ser vores udstødte familiemedlemmer, og hvad de ikke ved, at det ikke er ondt af, det bliver mellem mig og Jehova, og jeg har selv været der. Jeg har sågar lige været til en sammenkomst her for 14 dage siden, hvor der var en, der var sygeplejerske på en hjerteafdeling oppe i Hillerød. Og hun sagde, Frank, jeg har haft så mange Jehovas vidner, der har ligget derinde og skal til at opereres. Og hvor det er, de officielt har sagt, vi vil ikke have blod, lige så snart de ældste så har forladt lokalet. Og lige før de skal opereres og have narkosen, så siger de, hvis det bliver nødvendigt med blod, så giver I mig selvfølgelig blod. Men sig det ikke til nogen andre. Så der er sådan meget et dobbeltspil generelt derude. Det er i hvert fald først nu, der er gået op for mig her inden for det sidste års tid. Nå,
Læser du op på deres nyeste fortolkninger? Yes, Jesper, det kan du tro, jeg gør. Og det er meget interessant, fordi at jeg har aldrig studeret så meget i Jehovas vidners litteratur, som efter jeg er gået ud, altså inden for det sidste års tid. Fordi der var jo de der 20 år, hvor jeg overhovedet ikke gad have noget med det at gøre. Men nu synes jeg faktisk sådan rent historisk, det er interessant. Også fordi jeg kan se det sociologisk. Jeg kan se, hvordan det fungerer der inden for organisationen. Hvorfor laver det de der nye fortolkninger? Hvorfor laver det de der ændringer? Hvad er det, der sker? Hvorfor kommer der en ændring? Nå, det er på grund af en dom, de har fået i Australien. Vi kan se det med den nye ældste bog, der er kommet ud, som jeg og de andre tårnfalke, vi gennemgik. Der er kommet en stor ændring, hvor de ikke, eller hvor de nu siger, at man gerne må gå til politiet, hvis man har et barn, der er blevet misbrugt, hvor det før var sådan, det bliver inden for organisationen. Men nu er der kommet lys over landet, nu er der ligesom kommet fokus fra den sekulære verden, især i Australien, efter den dom der. Så de laver altså nogle ændringer der, og det synes jeg er interessant at følge med i. De almindelige Jehovas vidner får jo ikke at vide, hvad baggrunden er for mange af de ændringer. Men når vi andre ser det udefra, så giver det hele meget mere mening. Peter Sotil Heima er med ude fra vandet. Ej, mellem Båø og Årø. Godt, Peter, vi skal lige snakke sammen. Det er rigtigt. På den 23. der kan vi jo ikke samles og lave noget, fordi vi er jo alle sammen ude og brænde bål af. Yes, Natalia Goffin. Vi skal da have et nyt Zoom-møde. Og det Natalia, hun henviser til, det er, at vi har været nogen inden for ex-Jehovas vidner-gruppen, som har haft her for et par måneder siden, der havde vi faktisk en stort Zoom-møde. Og det var interessant, det møde, det skal jeg lige snakke om. Fordi at det var på den største dag for Jehovas vidner, nemlig mindehøjtiden. Altså den 14. Nisan, som i år var, hvad var det, Natalia, var det den 25. marts eller sådan noget. Nå, men så var vi en 20 stykker, sådan eks-vidner, der samledes. Og det kan godt være, at der var nogen, der ville lige synes, det var for meget. Men vi sad faktisk og drak rødvin og spiste lidt, ikke usyret brød, men nogle kikser. Og så hyggede vi os der, og sad og fortalte kort omkring vores mening om ditten og datten. Og jeg kan godt lide, det var igen sobert. Vi sad ikke og havlede Jehovas vidner ned. Vi kunne også godt grine af mange af de ting, som vi oplevede. Så tak, Katarina, for fedt initiativ. Mm. Så siger Jesper Milland, det var vel Jesus og Paulus, der sagde, at de skulle holde menigheden ren. Udstødelsen er jo deres fortolkning af det. Lige præcis. Altså Jesper, altså hvis man nu tror jeg jo ikke på, at Gud har skrevet Bibelen længere. Men hvis man nu går ud fra, hvad der står i de hellige skrifter omkring det med udstødelse, så står der ingen steder, at hvis det er, man ikke ønsker at være kristen, eller i Jehovas vidners optik ægte kristen, fordi der findes jo kun én type ægte kristen, det er Jehovas vidner. Men hvis nu et ungt menneske som 17, 18, 19 år siger, mor og far, det kan godt være, jeg er døbt, men jeg ønsker altså ikke at være det her mere. Måske i mellemlinjerne siger, jeg er blevet klogere. Men der står ingenting, der retfærdiggør en udstødelse over for et ungt menneske, der ikke vil være kristen, eller ikke vil være Jehovas vidne mere. Men de fortolker, og det ved jeg ikke, Jesper, om hvor meget inde i det du er. Ja, hvad siger du? Det falder ikke skide godt i tråd med, alt deres forklaring er at gøre sig til dommer over andre mennesker. Nej, det gør det nemlig ikke, Jesper. Altså, hvis du, Jesper, hvis du er inde i Bibelen, og du møder et Jehovas vidne, eller de kommer til døren, så prøv at bede dem om at vise dig, hvor står det præcis i Bibelen, også selvom du måske ikke er meget bibelkyndig, men bed dem vise dig, hvilke skrifter de bruger til grund for, at for eksempel et ungt menneske skal udstødes, fordi vedkommende ikke vil være Jehovas vidne, eller har begået umoralitet, har måske fået en kæreste ud fra verden, whatever. Eller lad simpelthen bare sige, det her det er ikke mig mere, og jeg vil gerne leve som almindelige mennesker. Jeg vil også gerne have lov til at gå i byen, eller whatever. Så bed dem om at vise dig, hvilke skrifter de bruger, og de kan ikke finde det. Jeg lover dig, de kan ikke finde det. De kan finde en masse vagtårnsartikler. Ja, det kan de i hvert fald. Men ikke i Guds ord. Det er nogle helt andre skrifter, når der tales om udstødelse dengang. Det var nogen, der direkte stod, hvor de gik rundt i menigheden og sagde, det her er ikke rigtigt, hvad der bliver sagt. Altså, vi taler jo i Jehovas vidner om mennesker, som egentlig ikke har lyst til andet end bare at forlade stille og roligt.
at være ude af det der. Det er jo ikke mennesker, der står med bål og brand og med skilte uden for rigssalen og siger, vi hader jer, vi vil... Det er bare folk, der ikke har lyst til at være det mere. Og de bliver altså udstødt på en fortolkning fra Bibelen, ja. Men prøv at bede dem om at vise det. Det kunne være meget interessant. Gære gøre, ja ja. Hvad siger Mike? Hun siger, at der er en lidt, det er en lidt mærkelig form for kærlighed, som Jehovas vidner viser, når så mange af de tidligere JV'er fra din podcast aldrig følte, at de kunne gøre noget godt nok. Gå nok i forkyndelsen, høre godt nok efter til møderne, eller læse nok i Bibelen. Er Jehovas vidner syn på kærlighed bare markant anderledes end den gen? Ja, det er den. Det er den, Mike. Altså, nu skal man passe på med at... og sammenligne med alting med Nazi-Tyskland og Hitler osv. Men der var jo en meget fremtrædende nazist, som hed Hermann Göring. Og han var jo sådan propagandaminister. Var det ham, der var... Eller, jo, det... Nå, men i hvert fald... propagandaministeren brugte jo det her, at hvis du gentager en løgn mange gange nok, så bliver den til sidst til sandhed. Og ja, jeg er nødt til at sammenligne det med Jehovas vidner, fordi altså, de bruger de her ord. Vi er kærlige, vi viser kærlighed, vi er det eneste sande folk på jorden, der viser ægte næste kærlighed. Men gang på gang, og det er ikke bare herinde i podcasten, når jeg sidder og snakker med nogen, det er også, når jeg hører andre historier fra hele verden. Der er jo XJV'er i Australien, i Sverige, i Sydamerika, de er overalt, alle fortæller samme historie, at fra det øjeblik, du bliver udstødt af en ene eller anden årsag, eller du siger, jeg tror ikke på det mere, jeg har fundet ud af, at det her det er løgn, jeg oplever det som løgn, I må gerne tro, hvad I vil, men jeg vil bare ud af det, så fryser de en ud, og du er bare udelukket forever, og død i deres øjne. Jeg oplevede det også på min egen krop, jo, ikke? Fra at have været ældste, fra at have været et fællesskab der, hvor alle elskede hinanden, ikke? Falsk, vil jeg så sige. Dagen efter, at det blev annonceret, at Frank Flemming Jensen ikke længere er at betragte som Jehovas vidne, så gik jeg over på den anden side, altså når de så mig. Det der med, at man er ligesom åndelig død, ikke? Det har jo intet med kærlighed at gøre. Altså man tværtimod sige, hvis det nu var, at det virkelig, de mente, at det var kærligt, så ville de jo gøre alt, hvad de kunne for at få det her fortabte får tilbage, og forsøg i hvert fald at vise kærlighed. Det andet har intet med kærlighed at gøre. Så det er en fortolkning af, hvad de mener er kærligt. Og det er jo også det, der er interessant. Nu kan jeg jo ikke sidde og vise de her screens, som jeg kan i mine videoer på YouTube. Men jeg kan da godt sådan lægge nogle links ud, når den her video er færdig. Hvor man ser den ene artikel efter den anden, hvor det siger, at udstødelse er lige med kærlighed. Altså det er kærlighed ved udstøder, fordi når så det her unge menneske måske har været frosset længe nok ude, og måske psykisk ved at gå ned, og der er ikke nogen, der vil snakke med mig, og de værtslige er også mærkelige, og de banner, og de ryger, og de gør forfærdelige ting. Ej, hvor har jeg det dårligt. Så af samme årsag, så vil det her unge menneske komme tilbage i folden igen. Og så siger de bagefter, hvor var det godt, du kom tilbage. Vores måde at fryse dig ud på, det var virkelig kærligt, fordi du kom jo tilbage, uden at tænke på, at det er sådan helt psykologisk logisk, at hvis du har det så dårligt psykisk, at du selvfølgelig vender tilbage, bare for at få lov til at snakke med nogen. Men de fortolker det som kærlighed, den her udstødelse. Hallo, Bente, FFFF. Bente henviser til Frank Flemmings Facebook-feed, mit lille radioprogram på Radio Playback. Det skal jeg gøre en lille reklame for Radio Playback. Bente Becker, lyt til Danmarks bedste internetradio, Radio Playback. Nu er det desværre ikke mere. Hej Jesper, du er også ekser. Jesper, måske har du en god historie, hvis du har lyst, så skriv lige til mig. Det er blevet sådan et luksus, ikke et problem, men sådan, at i starten, da jeg lavede den her, så var jeg jo ude at spørge i de her lukkede XJV-grupper, er der nogen, der har lyst til at være med? Jeg har en tanke om at lave en lille podcast, der skal handle om, hvordan det er at være udstødt, og hvordan man er kommet videre med sit liv. Så i starten, der skulle jeg sådan fiske hele tiden efter nogen. Men nu står der altså flere i kø. Det er altså dejligt. I må meget gerne henvende jer. Og også folk fra andre trosretninger. Smiths venner, Scientology, whatever. Kom ind og fortæl jeres historie, fordi de minder på mange områder om Jehovas vidners, eller dem, der går ud af Jehovas vidner. Det der med, at man mister alt, der står alene i en verden, man er blevet opdraget med, er
satans verden, eller en forbandet verden. Ikke? Egon Heje, eller Hye, HFF, som ateist har din podcast været spændende at følge. Det er jo en helt ukendt verden, du åbner op for. Har Jehovas vidner deres egen fortolkning af Bibelen? Det har de. Må man som Jehovas vidner selv fortolke Bibelen? Nej. Retter man ind efter, hvad der styrende råd fortolker den? Ja. Ja, nej, ja, Egon. Det var meget, meget kort. Det er jo sådan, at når at det styrende råd, som er det øverste organ inden for Jehovas vidner, de gør jo jævnligt det, at de ændrer deres fortolkninger. Og det gør de. Og når de så ændrer deres fortolkninger, så kalder de det nyt lys. Det er et eller andet skrift, de har fra ordsprogens bog, igen taget ud af sin kontekst, at den retfærdige vej er som lyset, der gradvist skinner, bla bla bla. Så er de taget sådan her og så sagt, nå, det vi sagde før, det var ikke løgn. Det var bare gammelt lys. Nu er der kommet en ny forståelse, der er kommet nyt lys. Og det kan man jo grine af nu, og jeg kan være personligt bedøvende ligeglad med, om de har troet før på, at om folk, der døde i vandfloden, om de kommer op i den nye verden efter Harmageddon. Ja, der har været jo eksempler på det. Så har man troet, ja, de blev genoplivet, og så kom der nyt lys. Nej, det gjorde de ikke. Sådan nogle historier, det rører mig ikke. Men når det handler om nyt lys, der har med mennesker at gøre, så er der nogle advarselslamper, der blinker. Og nogle af de ting, som vi også har været lidt inde på i podcasten, det var i forbindelse med Jehovas vidners historie. Det var anden del, jeg havde med Jakob Kühlmann. Der snakkede vi blandt andet omkring, at Jehovas vidner der i 40'erne i mange år havde en forståelse for, lidt ligesom de har med blodtransfusion, ikke? Men jeg tror i hvert fald i 15 år forkyndte de, at det at tage et andet menneskes organ, altså organdonation, og blive opereret og få et andet menneskes hjerte, det var at sammenligne med kannibalisme. Altså det var no-go. Altså, og alle der læste det der, nå, det står i vagtårn, det må vi ikke. Og så kommer der 15 år efter, nu er der kommet nyt lys. Ja, det kan godt være, at vi har sagt sådan før, men en ny forståelse, en ny fortolkning her fra Bibelens skrifter siger, nu er det op til jeres samvittighed. Og så er det, man kan sidde og tænke, i de 15 år, hvor mange mennesker ikke døde, på grund af, at man har haft den her forståelse, og der er ikke sådan, at de skriver sig 15 år efter og siger, det må I altså undskylde alle sammen, og hvis der er nogen, der måske har nogen, der er døde på grund af det her i familien, så beklager vi meget. Tænk, at vi har skrevet det og kannibalisme, når vi har fået nyt lys. Ikke? Jeg synes, det er uhyggeligt. Og de har haft det sådan også med vaccinationer, at vaccinationer også var noget, som satans værken, det var direkte djævlen, der stod bag vaccinationer, og det havde de også i mange år, så kommer der nyt lys, nu er det op til jer selv. De har også haft det lidt med blodet, eller meget med blodet, men på et tidspunkt, så var det altså den mindste lille dråbe blod, du fik til en operation, eller jeg kan huske, da jeg var barn, bare hvis jeg havde skåret mig, og jeg skulle sidde og slikke mig fingeren, fik jeg ved, det må du ikke, du må ikke spise, altså det var sådan helt ekstremt, det kan også godt være, det kun var mig og min familie. Ej, jeg tror faktisk, der er mange, der har haft det sådan. Men de er blødet lidt op i Jehovas vidner omkring årtusindskiftet, at nu må du gerne få nogle blodbestanddele, så der er ligesom åbnet lidt op. Du må gerne få en lille smule for den blodbestanddel, og lidt derfra, og lidt derfra, men du må ikke få hvide blodlegemer, det er ikke til at finde ud af det der system. Så de prøver ligesom. Men igen, der er immervæk mange, der er døde under fuldblodsforbud indtil årtusindskiftet. Men der er ikke nogen tal på det. Man kan jo ikke, folk spørger altid, hvor mange er døde. Men et slag på tasken, en der hedder Lloyd Evans, der har undersøgt det der som ret stort frafald. Han siger, at det er i 10.000'er, at der er døde på grund af det her doktrin. Så jeg håber da, hvilket måske er lidt naivt, jeg håber da ligesom de har ændret og fået nyt lys med det her med organdonationen og med vacciner, så håber jeg da også en dag, at de siger, okay, nu er det op til jer selv, om I vil modtage blod eller blodbestanddel. Det kan godt være, det er lidt naivt, men jeg har set før, at de kalder det bare nyt lys. Jo. Det må vi krydse fingre for. Der er ikke flere, der skal dø på grund af det. Det var Goebbels, godt Anders Brohus. Goebbels, han var premierminister, propagandaminister. Hej Anja, dejligt, du er gået live, så også der er blevet hængig over det siddel, Anja. Det er jeg glad for. Det er også skægt også at se, altså da jeg startede podcasten op, så tænkte jeg, der er måske et par hundrede højst, og det,
der gider høre på det her. Og det er jo selvfølgelig kun eks-vidner. Altså, jeg var egentlig også ligeglad, fordi hvis jeg kan bare hjælpe én person den her podcast og lytte til den, så vil jeg jo være lykkelig. Ikke? Men jeg blev helt overvældet over, hvor mange, også Anja, som jeg kender fra et helt andet miljø, og mange mennesker, som slet ikke har med religion at gøre generelt, som ateister. Det synes jeg er interessant, fordi det er en lukket verden. Og apropos det der med, at min bevæggrund, det er sådan en rigtig hovedsmidende udtryk, bevæggrund, men min bevæggrund var virkelig at skulle hjælpe nogle af dem, der stod i samme situation, eller står i samme situation som jeg og en masse andre, dengang vi gik ud. Der var ikke rigtig nogen hjælp at få, der var ikke rigtig... Så min bevæggrund var at få nogle historier ud, sådan så folk, der sidder inden for Jehovas vidner, ønsker at forlade den, at de kan høre, at jeg er ikke den eneste. Der er andre, der er kommet ud. De har ovenkøbet skabt sig et nyt liv. De har fået en uddannelse. Det er gået dem godt. Og der må jeg sige, jeg håbede bare, hvis én person havde lyttet til podcasten der og kunne sige, Frank, nu, tak fordi du har lavet den her podcast. Nu har jeg faktisk gået ud af Jehovas vidner. Og der kan jeg så sige, med smil på læben, at indtil videre har jeg fået 5 henvendelser fra folk, der har lyttet til de mange spændende historier, der har været i den her podcast, og som har forladt Jehovas vidner. Selvfølgelig ikke kun på grund af, at de har hørt på podcasten, men de har gået og tænkt, jeg kunne godt tænke mig at komme ud, de har bare ikke tåret at gøre det, men de har så fået mod efter at have hørt historien og lyttet. Så det er jeg jo enormt glad for. Lea, stor respekt med hensyn til at være hammer nervøs. Tak for svar. Jeg spørger blandt andet, fordi jeg står i lignende situation med at skulle udstille noget. Det ved jeg godt. Den er spændende. Lea, hun er jo kunstner, og kan også godt lide at provokere den. det kan jeg. Det provokerende kunst for nogen, som nok får stor medieomtale. Jeg er bange for at blive fordømt af familien, fordi Leas familie er jo Jehovas vidner. Måske nærmest slår min gamle ihjel af chok. Det skal dog ikke stoppe. Kunne egentlig være et interessant emne at tage op med hensyn til at komme ud og leve et skjult liv, selvom man har været ude snart 20 år. Erfaringer med at stopper det nogensinde, kan jo også være inden for andre religioner. Ja, altså Lea, jeg kan sagtens sidde her og sige, ja, men det skal du da gøre. Du skal bare leve dit eget liv. Jeg har ikke den samme byrde som dig og mange andre, der går ud i Jehovas vidner. I skal tænke på, at det var svært for mig at gå ud, fordi jeg havde min ekskone, som jeg selvfølgelig var gift med på det tidspunkt, og se hende blive ked af det, og hele min eksfamilie, og det, at jeg var ældste og havde hele menigheden som min familie, det var sindssygt hårdt. Det skal jeg ikke lægge skjul på. Og det var også hårdt at miste dem. Men fysisk, altså min egen personlige familie, der har jeg kun haft mine brødre, min far og min mor. Min mor var død på det tidspunkt. Min storebror havde jo taget sit eget liv desværre. Så havde jeg en far, og min far havde aldrig sådan været rigtig Jehovas vidne. Han var døbt, men han kom kun en gang imellem til møderne. Han var også lidt kritisk osv. Og så har jeg 2 yngre brødre, som aldrig blev døbt og aldrig rigtig været en Jehovas vidne. Så jeg har ikke haft noget med at have nogle sådan følelsesmæssige, familiemæssige bånd, som jeg skulle tage hensyn til. Men jeg kan sagtens forstå, at mange af jer, der går ud, måske også dig, Lea, at du sådan har måske lyst til at sige, nu skal I høre alle sammen, jeg gør kraftedeme med, hvad jeg har lyst til nu, og jeg er kunstner, hvis jeg vil lave noget provokerende kunst, så lev med det eller ej. Men du ved også, de kan måske reagere meget hårdt og slet ikke se dig, og den kamp, den skal du væge med omhu, fordi det er ikke op til mig at sidde og bestemme og fortælle og give gode råd omkring det der. Jeg kan godt forestille mig, at hvis jeg havde min mor for eksempel i live i dag, for ikke at sove hende, så havde jeg garanteret ikke lavet den her podcast. Så er det sagt. Men fordi jeg har sgu også meget sådan hensynsbetændelse. Om det er sundt, det kan man så diskutere. Men jeg tror ikke, hvis min mor havde været i live, det ville simpelthen såre hende for meget. Hvorfor skal du være kritisk over? Kan du ikke bare gå ud af det og gøre det stille og roligt? Ja, den er svær, den der. Josef Goebbels. Tak for det, Simon Nielsen Ørgaard. Og hvad så? Jeg så er Gøring. Ja, meget historie, ikke? Lydia Nielsen, de er meget interessant inden for alt det mænd, de skal redde. Ja, altså, og Lydia, de gør det jo, du skal jo tænke på, de gør det, de fleste gør det af et godt hjerte. Der er også mange, der gør det, fordi de skal have deres timer på rapportsedlen, som vi har snakket om mange gange i podcasten. De har jo de der rapportsedler, de skal udfylde hver måned, og du skal helst ikke ligge under 10 timer. Og derfor er der mange, der går fra dør til dør, der ikke rigtig har lyst til det.
man sådan siger i tommefingerregel, hvis I får besøg fra dør til dør, så vil der stå enten to unge piger, to ældre damer, to unge mænd eller to ældre mænd. Og nogle gange er det lidt blandet. Og den ene vil være åndeligt stærk, og den anden vil være åndeligt svag. Og den, der taler mest ved døren, er selvfølgelig den, der er åndeligt stærk. Sådan har det sådan, som regel været, når man skulle ud i forkyndelsen, så kunne man se på nogle af dem, der var det åndeligt svage. Skal vi ikke gå en tur og hygge os lidt ude fra dør til dør? Men når vi ser bort fra det, Lydia, så vil jeg sige, at de gør det ikke for at genere mennesker. Jeg tror faktisk, der er rigtig mange, der tror på, at Gud snart griber ind, og de skal redde os, der sidder herude. Så man kan også vende det om og så sige, at de gør det faktisk for din skyld. Fordi at Gud griber jo snart ind. De vil jo gerne have dig med i den nye verden, lige der, ikke? Så derfor, I må ikke være alt for hårde ved dem, når de kommer. Prøv, hvis I har overskud og tid, tag en lille snak med dem. Og så måske, det nævnte jeg nemlig over for, den, ja, det var den sidste podcast, vi havde. Med ham Danny der, det tror jeg, vi snakker om. Det var, jeg sagde, jeg tror, at det ville være smart, hvis man kunne bede bare en af dem. De kommer altid to og to for at støtte op om hinanden. Men kan man ikke sige til en af dem, du må gerne komme tilbage. Jeg synes, det er for intimiderende. Jeg synes, det er for voldsomt, at I altid kommer to. Men kom du bare igen. Nu aftaler vi et tidspunkt. Og du behøver ikke tage pænt tøj på og skjorte og slips og uniform. Kom du bare i cowboybukser og t-shirt. Og du behøver heller ikke have dine bøger med. Men vi skal bare ind og have en snak omkring, hvad der egentlig står i Bibelen. Eller tale om udviklingsteorien. Whatever. Altså det kunne være, hvis man kunne få den ud og få lukket nogen ud af deres comfort zone og komme i deres almindelige tøj og en til en, så tror jeg, man vil kunne nå rigtig langt ind til de enkelte Jehovas vidner, selvfølgelig som der har lyst til det. Totalt sygt engang, Kit Bjerg. Tak, Bente. Du er også en skat. Lea, der kommer en ny forståelse, det som at blive ledet af Gud. Det er rigtigt. Hele tiden være opdateret af folket. Altså det styrende råd er jo, de kalder sig ikke direkte en profet, eller gør det. Der er måske et enkelt sted, hvor de har brugt udtrykket, at det er styrende. Men i hvert fald er de ledet af Gud, det styrende råd. Så det er derfor, at når de siger noget, en ny forståelse, så er det lidt ligesom om, hvem forestiller sig, siden de er ledet af Gud, at Jehova Gud sidder oppe i himlen, og så har han i nogle år haft nogle tanker omkring, hvilken retning organisationen skal gå. Og så lige pludselig, så får han selv en ny tanke. Ah, det er faktisk ikke sådan. Nu må de gerne tage blodbestand del, eller et eller andet. Og så sender han så nogle tanker ned til det styrende råd, der så sidder og fortolker Bibelen. Ikke? Så når de sidder og det styrende råd skvalter og valter med folks liv, så er det i virkeligheden i sidste instans, så er det Jehova Gud, det giver skylden. Det er rystende, siger Maiken, at man som JV'er og sit dødsleje kan være mere stolt af og tilfreds med at have gået tusindvis af timer i forkyndelsen, end hvis man havde hjulpet en masse dysfunktionelle. Ja. Og den har vi nemlig også snakket om mange gange, Maiken. Der er nemlig en del dysfunktionelle familier. Jeg kom jo selv ud af en. Ja, det kunne være fedt også, hvis der kunne komme nyt lys omkring det der med, at man kan få timer på rapporten ved at hjælpe dem, der har det svært i menigheden. Men man kan kun få timer ved at gå rundt og prædike for vildt fremmede mennesker. Egon Hyge, angående de 144.000, som skal administrere det nye paradis, er det kun Jehovas vidner, der skal sidde i det råd, og hvor har de tallet fra? Det har de fra Åbenbaringsbog kapitel 7, Egon. Og hvordan kan Jehovas vidner vide, at man er udvalgt og accepterer en menighed, hvis man proklamerer, at man er blevet valgt? Egon er indtrædet meget spændende ting omkring de 144.000. Det er fordi, at det er sådan en gængs misforståelse, også mens jeg var Jehovas vidner, at de, folk siger, jamen I tror jo kun på, at det er 144.000, der skal frelses. Nej, historien om de 144.000, det var, at da Charles Taze Russell startede Jehovas vidner der, tilbage i 1879, de hed bibelstudenter dengang, whatever. Men efterhånden, som tallet stiger, så kan de godt se, at på et tidspunkt, så må den her organisation måske blive meget mere end 144.000. Så dur det jo ikke, at vi holder fast ved, at der kun er 144.000. Så de ændrer deres forståelse, de får nyt lys, og så opfinder de så de to skarer, igen ud for Åbenbaringens bog. Der er nævnt, det er kapitel 7, der er nævnt, der er en stor skare, der står foran tronen. Og den store skare, det er dem, der har det
det jordiske liv. Det er dem, der skal leve her på jorden i paradis, ligesom Adam og Eva. Og de 144.000, også nævnt det i åbenbaringsbog, det er så dem, der skal herske med Jesus op i himlen. Og der mener de så, at i dag, at der kun er nogle få tusind mennesker tilbage på jorden, som der skal op i himlen og herske derop. Og i øvrigt være med til at nedslagte milliarder af mennesker, når nu Armageddon snart sker. Det er sådan ligesom en lille ting, som de ikke er så meget sådan glade for, at man snakker åbent om, men omvendt så kan man jo læse det i deres egen litteratur, at dem, der kommer op i himlen, at de Jehovas vidner, der har det himmelske håb, der er hørt til de 144.000, når det er, at Armageddon, altså krigen, begynder, og alle dem, der ikke er Jehovas vidner, de bliver nedslagtet, så dem, der er kommet op i himlen, de skal være med til at slå 8 milliarder mennesker ihjel. Det er ret vildt. Hvor kan jeg finde? Lydia, der er masser inde. Har du kørt den? Det giver lyst til. Har været ude i 20 år. Der er stadig meget at arbejde med, men det er godt at komme. Der er, jeg ved ikke, om du lytter bare til podcast igennem, streamer du det? Der er nogen, der bruger noget, der hedder Podbean, og så er der selvfølgelig Spotify og iTunes. Jeg lægger mine på noget, der hedder Spreaker, spreaker.com. Og hvis du bare googler podcast udstødt, så kommer de i hvert fald op på Spreaker i en lang rækkefølge. Jeg tror, vi er oppe på en 70 stykker efterhånden. De er ikke profeter ifølge dem selv. Det var bare Jesper den anden dag, der læste jeg et eller andet vagtår, hvor det faktisk brugte udtrykket profet omkring det styrende råd. Det er et enkelt sted, og så skal jeg lige grave det frem. Men officielt siger det, at de ikke er. De er ikke inspireret, men Jehovas ånd leder dem. Og så kan man selvfølgelig diskutere, hvad er så egentlig forskellen? Er det bare en leg med ord? Hvornår begyndte Jehovas vidner at udstøde folk? Okay, godt spørgsmål, Annie. Og har ældste pligt til at oplyse om, at man kan anke en udstødelse? Ja, lad os tage det sidste først. Hvis det er, at et tremandsudvalg har udstødt en person, så får man at vide, at man har en uge til at anke, og så få nogle andre ældste til at kigge på en sag. Og næste svar eller spørgsmål vil så være, er det så sket, at en udstødelse er blevet omstødt? Ja, det er den. Og vi har eksempel med Rebecca Anslev, der også var inde i podcasten for en halvanden, to måneder siden. Hendes første udstødelse blev faktisk omstødt af et andet tremandsudvalg, så det kan godt lade sig gøre. Og så var der noget med det første spørgsmål, skal lige se, om jeg kan finde. Hvornår begyndte Jehovas vidner at udstøde folk? Okay, det er nemlig meget interessant. De har gjort det helt tilbage fra 40'erne faktisk, 50'erne. Men der har det kun været sådan virkelig grove ting, hvis de skulle udstøde. Det var folk, der direkte var voldelige, eller kriminelle, eller homoseksuelle. Altså, du kan næsten ikke være noget værre i, men det er ikke bare Jehovas vidner, det er andre sådan, ja, fucked up religioner, ikke? Men jo homoseksuel, eller gør noget andet, som de, jamen det står direkte i Bibelen, så kan du ikke kalde dig ægte kristen. Så det er ligesom haft i nogle år, hvor det kun var de værste tilfælde. Så sker der det i 1981, så er der en mand i det styrende råd, som hedder Ray France. Og Ray, han finder ud af, at det her vil ikke være med til mere. Hans samvittighed kan simpelthen ikke bære at sidde i det her styrende råd og skvalte og valte med folks liv. Så han går ud af det stille og roligt. Og skriver i øvrigt en bog, der hedder Samvittighedskrise, som er meget stærkt anbefalesværdig over for alle Jehovas vidner. Den ligger også frit tilgængelig på nettet. Conscious of Crisis, Samvittighedskrise, oversat til dansk. Men da det sker i 1981, så begynder der så at røre sig i blandt de amerikanske Jehovas vidner, at der er en fra det styrende råd. Raymond France, han var meget respekteret, at han forlader det og ikke vil være med i Jehovas vidner mere. Og så var der flere andre, og det begyndte så at røre på sig, og så var andre, der ligesom han tog med i faldet. Så derfor, de resterende i styrende råd, de måtte lige skynde sig at finde nyt lys, og sige, ja, det her med udstødelse og frafald, det gælder altså også, hvis man stiller spørgsmål, og går imod det styrende råd. Så jeg vil sige, at skæringspunktet er i 1981, der går man så vidt som til at sige, om det så er et tæt familiemedlem, er der nogen, der taler imod det styrende råd som værende Guds redskab, så skal de udstødes lige med det samme. Fordi ellers kan deres tvivl og deres snak og deres historie måske påvirke nogle andre indenfor, som så også får gode idéer, og så mister de måske mange tusind medlemmer. Så det er bare med at lukke hullet med det samme,
udstød dem, som der er negative eller stiller spørgsmål, er tvivlende. De skal ikke have lov til at sprede deres gift. Og så bruger de jo også nogle skrifter fra Bibelen, som også er taget ud af sin kontekst. Ja. Hvor så er der anden i kortet? Nå, den har jeg haft der. Anders Brohus, tror du, at mange vil ud, men som ikke kan overskue konsekvenserne og bliver? Ja, Anders. Det er ikke bare noget, jeg tror. Det ved jeg. Jeg ved, der er mange, der gerne vil ud. Og det interessante er jo, at dem, jeg har haft inde i podcasten, de her, mange af dem har jo været ligesom udadtil været stærke åndelige. Altså, jeg var jo også sådan en for delen, mand. Jeg var jo ældste. Jeg var jo ligesom sådan en kometkarriere inden for organisationen. Alle så op til Frank Bror Jensen der, ikke? Fra Budding Menighed. Jeg udholdt foredrag. Jeg blev brugt altid som det gode eksempel. Men jo højere op i hierarkiet jeg var, des mere jeg læste i ældstebogen, des mere blev jeg i tvivl og tænkte, jeg skal bare ud af det her. Og som jeg har sagt flere gange i podcasten, det tog mig 3 år. 3 freaking år fra jeg ville ud til jeg tog at tage, fordi jeg var bange netop, som du skriver, fordi jeg kunne overskue konsekvenserne. Og der er desværre også mange, der ikke. Altså det er så stor en beslutning at tage, så derfor vælger jeg det den nemme vej at tage deres eget liv. Så der er mange, og det er dem, som vi i podcasten kalder for FIMU'er. De er fysisk inde i systemet, men mentalt er de ude. FIMU. Og det er FIMU'erne, jeg mest taler til og tænker på, når jeg laver den her podcast. Hvordan i verden kan man komme ud? Og nogle er bundet, fordi de er 4., 5. generation Jehovas vidner. De har hele deres familie. Deres ægtefælle også stærke troen. De har måske ovenkøbet fået børn. Altså, jeg vil ikke sige ligefrem, jeg kunne få mareridt af det, men jeg var så bange for at få børn. Fordi jeg vidste bare, hvis jeg først fik børn, så var jeg fanget i det. Jeg kunne ikke gå ud af Jehovas vidner, og så vide, at mine børn måske ikke ville se mig, fordi jeg selv har opdraget dem til, at de skulle udstøde dem, der ikke ville være Jehovas vidner. Der var så mange ting omkring det der. Så igen, min historie er, at jeg har haft lidt nemmere ved at slippe det, følelsesmæssigt. Men der er immervæk mange, der er indenfor, som ikke kan overskue konsekvenserne, og er bange for at blive frosset ud. Og så tænke, okay, vi spiller bare skuespil, og spiller et dobbeltliv. Hvornår begyndte Jehovas vidner at udstøde for et? Den har vi haft. Jeg har haft masser af kammerater, der er frivillige medlemmer, og ikke er blevet udstødt, fordi deres far sidder i ældste råd. Det er rigtigt, Jesper, og holder hånden over dem, for at familien ikke skal blive splittet. Hvad hedder han nu, ham den kære? Der, hvor jeg spildte kaffen. Kurt? Nej, det var ikke Kurt, han hed. Nå, med ham, der var i podcasten her for et par uger siden. Han kunne også fortælle en historie, også for lukket mikrofon. Men det der med, vi snakkede også om det med, at de holdt hånden over deres egne børn. Samtidig med, at det fortalte han selv i podcasten, at den ældste der, der holdt hånden over sin egen søn, han havde 14 dage før udstødt en ung pige for én gang have været umoralsk med en anden. Og hans egen søn var 10 gange værre. Det har jeg også selv set mange gange. Super. Lige det er godt. Du skal lige skrive til mig, Jesper. Hvad er forskellen, siger Ole Pedersen, mellem Jehovas vidner og Scientology, altså hvor de er sekter begge? Altså, der er kæmpe forskel. Men hvis vi ser udefra, så ligner de hinanden på det der med, men det er der så mange små sekter, der gør, men Scientology har jo også det her lukkesystem, og hvis det er, at du ikke vil være med i det her, så er der frosset ud med det samme. Og jeg vil faktisk sige, at Scientology på nogle områder er værre, fordi de går direkte ud fysisk og generer tidligere medlemmer. Det gør Jehovas vidner dog trods alt ikke. Der er man bare åndeligt død. Men det er interessant med Jehovas vidner og Scientology, de bliver ofte sammenlignet med hinanden. Nu skal jeg fortælle jer noget, som måske vil overraske jer alle sammen. Nu prøver jeg lige at stille et spørgsmål. I kan lige skrive det hernede i kommentarfeltet. Og I må ikke google det. Men hvis jeg nu siger, at der er på verdensplan 9 millioner Jehovas vidner. 9 millioner, det er der over hele verden. Og det er ovenkøbet forkyndere. Hvor mange tror I så, der findes af Scientologer? Hvor mange medlemmer har Scientology? Jehovas vidner har 9 millioner. Er det bare, fordi den er lidt forsinket her?
Jeg ser ikke nogen. Jeg tror simpelthen, det er fordi, den er forsinket. Det er måske fordi, jeg skal gå op og ændre. Whatever. Den er forsinket. I har garanteret hørt spørgsmålet. 20 millioner bliver sagt. Okay, 20.000 siger. Ole Pedersen siger 20 millioner. 20. Det samme. Sidder I ned alle sammen? Svaret er max 50.000. Google det lige bagefter. 50.000. Det er få hundrede, der er i Danmark i forhold til Jehovas vidner 14.500. Men den her lille bitte amerikanske religion, Scientology, fordi den også er ekstrem, og fordi den har formået at få sådan nogle store prominente navne, som Tom Cruise og John Travolta, og hvad det hedder alle sammen. Ikke? Det er dem, der har givet dem så meget fokus. Der findes kun 50.000. Og så har og alligevel så har de så bare været så meget i medierne. Og så, er det, så har jeg gået sådan en grin lidt i skægget over Jehovas vidner. Der er så meget større. Der er så mange gange større. De har altid formået at flyve under radaren. De er lige så ekstreme på mange områder mere, fordi de også har de der med blodspørgsmålet og udstødelse og alle de der vanvittige ting. De har formået at flyve under radaren, fordi ud af til sig ser de så polerede ud. De der er ikke så slemme. De der er meget nemme at have med at gøre. Ikke? 50.000, ja. 20.000, det var ikke langt fra. Det er nemlig rigtigt, Maria. Godt. Og så er der bare 9 millioner i Jehovas vidner. 14.500 i Danmark. Hvor er der altså er en del, som er fimuer. Så jeg har et andet spørgsmål her. Ja, det er... Og det her kom jeg måske ind på i starten. Jo, det er det der med, om jeg holder foredrag. Og det gør jeg. Jeg kommer ud og holde foredrag. Og det næste store foredrag, jeg skal holde, det bliver meget spændende. Det bliver i Fredericia Hotel Medio den 22. august. Så holder Ex-Jehovas vidner nemlig sådan deres årlige møde. Sådan en lille sommerstævne der. Og så har jeg altså fået den ære at holde et lille foredrag, der hedder... Hvad var det nu? Poul Dahl, han sagde, at jeg skulle kalde den noget. Jo, fra anonymt eksvidne til offentlig frafalden eller sådan noget der. Og så vil jeg tale lidt omkring podcasten og hvordan den er forandret mig. Det bliver meget spændende. Ikke sektor, men sektær. Det er nemlig rigtigt. Og det er ikke et insekt, ikke, der bider. Nej. Har du tænkt over, om man det Mike'en igen, om man på nogen måde kunne gå ind og få lavet et lovforslag, om at man skal være 25 år for at blive døbt ind i Jehovas vidner, så er man ved at være lidt mere fri af sine forældres påvirkning. Mike'en, det ville være min ønsketænkning, det der, eller ønskedrøm, hvis den kunne gå bare 18 år for døren. Bare 18 år. Altså, Jehovas vidner siger jo, de bryster sig jo af, og det kan jeg også huske, dengang jeg var barn, og når jeg skulle fortælle andre, om hvad er forskellen på Jehovas vidner og almindelige kristne, ikke? Så kunne jeg jo godt sådan sige sådan lidt nonchalant, man var jo trænet. Ja, inden for folkekirken, der bliver man jo bare døbt og bliver kristen, fordi man får pøset noget vand i hovedet på en i en dobs ved fonden der, og man er baby. Man har overhovedet ikke noget som helst tanke på det tidspunkt, og det er nogle andre, der døber en for en. Og så bliver man konfirmeret der som 14-årig og så videre. Næh, Jehovas vidner, de holder fast i voksendåb. Og ved I hvad, altså, jo mere jeg tænker over det, desto mere latterligt er det, fordi Jehovas vidner har børnedåb. Altså, de kunne lige så godt lade deres babyer døbe, fordi de fra de helt små af bliver indoktrineret i os og dem. Det er så tydeligt. I skal prøve at gå ind og se deres videoer, de har lavet ind på JW.org, henvendt til små børn. Det er indoktrinering gange 1000, og der bliver opmuntret fra det styrende råd til at lade ens børn døbe i en tidlig alder. Der er adskillige eksempler i Vagtårnet, hvor der står, ja, jeg blev jo døbt, da jeg var 8 år. Det er blandt andet et par fra det styrende råd der, ikke? Og hvis jeg kunne, og foredrag og så videre, så det er ikke ualmindeligt, især i USA, at man bliver døbt som 9-10-årig. Og jeg vil så ikke kalde det for voksendåb. I Danmark er man en lille smule ældre, der vil jeg tro, at gennemsnitsalderen er nok 13-14 år. Men der er man jo stadigvæk et barn. Og det der sker, det er, hvis du bliver døbt som 12-13-årig, lad os bare sige i Danmark, altså lang tid før du overhovedet får lov til at få et kørekort og blive almindelig myndig, så laver du simpelthen en livskontrakt, du skriver under på,
at du for resten af dit liv vil tjene Jehova og hans organisation. Det er det, der sker. Lige så snart du er døbt, så er du altså fange i det der. Og hvis du så som 18-19-årig begynder, måske får du lov til at gå på gymnasiet. Der er nemlig lidt forskel i Danmark, at ligesom, ja, de må gerne gå lidt på gymnasiet. De må gerne få en lille uddannelse. Det kan jeg godt lide. Nå, selvom der står i det modsatte i vagtårnet. Men lad os så sige, at de begynder efter første G på gymnasiet, de begynder at lære at tænke kritisk, kildekritisk. De begynder at sådan tænke objektivt. Sådan, og så finder de ud af der i deres gymnasieperiode, jeg har ikke lyst til at være Jehovas vidne mere. Altså, min verden er blevet helt ny, efter jeg er kommet ind og ligesom fået andre input. Så vil man så sige, desværre, da du var 13 år, der skrev du altså under, da du blev døbt, du ved dit liv til Jehova, nu bliver du udstødt, hvis ikke du er inde i det her. Og der har du fuldstændig ret, Maiken. Hvis man fra den sekulære verden siger, lige meget hvilken religion det er, om det så er apostolisk eller Scientology, whatever, ingen børn må binde sig og skrive under på sådan en vigtig kontrakt, før det minimum er 18, allerhelst 25 år, så tror jeg faktisk, vi vil undgå rigtig mange af de der skrækscenarier, man har med unge mennesker, der ikke kan klare livet, fordi de bliver udstødt. Det vil være rigtig god, den der. Sarah Hildebrandt, jeg er ikke selv tidligere JV, men har altid været interesseret i religion og folks grunde til at tro, hvad de tror. Jeg har været glad for at høre din podcast, både fordi du har en spændende og veltagende mennesker inden, og fordi I er gode til at fortælle historien på en spændende og ikke fordømmende måde. Det er meget vigtigt, det er nemlig rigtigt, mere end det jeg mener måde. Og det er sådan, jeg synes, man må tale om religion. Derfor blev jeg overrasket over, at de nye programmer om ældstebogen, de blev mere direkte mod Jehovas vidner og nedkæmpende. Hvorfor dette pludselig kursskifte? Spændende. Hvad håber du at få ud af det? Er du bange for at miste nogle lytter med det? Tak for en fed podcast og godt udvalg af spændende mennesker. Jo, det kan jeg godt lide, at du siger det der, Sara, fordi jeg var selv meget sådan, hvordan skal vi nu gribe det her an? Fordi jeg sidder jo inde med en masse viden omkring de her ting, som der har en stor effekt inden for Jehovas vidners liv. Og på et tidspunkt tænkte jeg, yes, vi skal være sobre, vi skal være åbne, vi skal ikke være fordømmende. Men der tænker jeg på, og det holder jeg stadig fast i, ikke de enkelte Jehovas vidner. Altså ikke bror og søster Henriksen fra den og den menighed, og ikke den der person fra, vi skal ikke have noget personfnidderfnader. Men når jeg kan se, at der er tusindvis af mennesker, der tager deres eget liv, der måske dør på grund af, at de er blevet indoktrineret med blodtransfusionsspørgsmålet, eller som bare i det hele taget ønsker at komme ud af det, så tænker jeg, at dem, der skal kritiseres, det må være toppen af poppen. Det må være det styrende råd. Og det har taget mig meget, jeg har virkelig tænkt meget over det, hvor langt skal jeg gå med det her. Men min viden er, at dem, der sidder i det styrende råd, og presse de her doktriner ned over 9 millioner Jehovas vidner, hvoraf hvis måske halvdelen har det godt, men den anden halvdel har det altså ikke godt, de har et kæmpe ansvar, og dem vil jeg egentlig gerne udstille. Der vil jeg ikke sådan lægge et filter over os og sige, ah, men altså, jo, de er jo også meget søde og rare, fordi de skvalter og valter med folks liv. Og der, jo mere jeg går ind i det her system, jo mere jeg studerer Jehovas vidners historie osv., des mere må jeg udstille, hvem er det, der sidder og bestemmer alle de her doktriner heroppe, men stadigvæk beskytte jorden. Det lyder som min næste. Stadigvæk beskytte de enkelte danske vidner, og det er også derfor, jeg forsøger, at vi skal ikke nævne nogen navne, de skal bippes ud og bla bla bla, fordi de er jo selv ofre af ofre, ligesom jeg selv var et offer. Så ældstebogen synes jeg var ret vigtig at få med, også fordi der var nogle af de andre tårnfalke. Ja, jeg vidste godt, der ville være nogen, der ville synes, hov, nu ændrer han stil ham der, Frank. Nu er han ikke så blød mere og hyggesnakke og så videre. Nej, men der graver vi virkelig ind i, helt ind til benet, hvad er det, det her handler om. Og lige præcis den sidste her, synes jeg også var ret ubehagelig at gennemgå, men jeg synes, at det skal frem, at der står i ældsterådet, eller ældstebogen, hvordan de skal behandle sager om børnemisbrug. Det er totalt klamt, det er forfærdeligt, men tænk på, hvor mange børn, der har lidt under, at det styrende råd har udsendt nogle ældste bøger, hvor de ældste skal sidde fuldstændig uden nogen baggrund i psykologi eller terapi på den måde, og finde ud af, om et barn taler sandt eller ej,
i stedet for bare at sige, du skal gå til psykolog, min ven, du skal gå til politiet. Og ja, det kan godt være, at det lød lidt hårdt, jeg har også hørt den igennem bagefter, siger, men det er ikke et skifte som sådan, det er mere et skifte i at udstille dem, der skal stå til ansvar for deres gerninger, for det de skriver. Og hvis ikke den sekulære verden kan gribe ind, så handler det bare om at få information og oplysning ud. Men det er bestemt ikke for at genere de enkelte vidner. Det er dem, vil jeg til hver en tid beskytte. Ja, nå. Tænker lidt som pengemaskiner, som i Tvind. Det er en stor den der med, hvad er det Jehovas vidner? Altså, jeg har ikke set beviser endnu på, at dem, der sidder i det styrende råd, at de skummer fløden. Og de tjener penge. Jeg ved godt, der bliver spekuleret i det, men det er ikke som nogle af de der asiatiske guruer, eller indiske guruer, der kører rundt i store, fede Rolls Royce og kæmpe mansions rundt omkring. Altså, de lever sådan forholdsvis beskedent. Det kan godt være, at de flyver på første klasse. Det skal være dem vel ondt. Men det er ikke sådan nogle enkelte personer, der lever fedt på grund af det her. Jeg tror virkelig, at dem, der sidder der styrende rundt, de selv tror på det, de selv skriver. Eller også er de bare fanget i det, ligesom alle andre gør. Ja. Det kan man måske få en lille idé om det. Men når folk siger, at det er en pengemaskine, de penge bliver brugt på kun at beskytte organisationen og få den til at vokse. Det er egentlig det, som jeg stadig tror på. Ja. Jeg har i hvert fald ikke set beviser for andet. En konfirmand vælger jo selv om, hvad de vil. Det gør man ikke som barn, ung i HS vidner, det bliver lynhurtigt pres på den ene eller anden måde, Lydia. Ja, altså officielt, så inden man bliver døbt som Jehovas vidner, gennemgår man 100 spørgsmål med en ældste i menigheden, hvor de spørger ind til, vil du virke i det her? Ønsker du? Har du forstået? Kan du vise i Bibelen? Hvem er de eneste sande vidner? Og så videre. Så man siger jo fra Jehovas vidner side, nej, vi skal virkelig høre om vores børn og unge, der bliver døbt, om de selv virkelig inderst inde tror på det og ønsker det. Og så kan man selvfølgelig sige, ja, det er også flot, at I gør det, men når de ikke har hørt andet hende deres liv, de har jo ikke studeret andre religioner, de har ikke fået nogen inputs fra andre steder, tværtimod, så bliver de taget lidt ud af skolen, når det er, der bliver talt om andre religioner, eller udviklingsteorien, eller hvad det måtte være. Ja. Er det typisk for udstøtte at kæmpe med lavt selvværd, selv efter mange år som udstøtte, spørger Hanne Lok, det tror jeg faktisk. Det tror jeg. Fordi, altså der var også en, der kommenterede længere op, at du kan aldrig gøre det godt nok inden for organisationen. Altså selv inden for Jehovas vidner, du er pioner, altså du går 70 timer om måneden, du er ældst, eller du knokler hele tiden for organisationen, men hver gang, så er der hele tiden den lille snært af i foredragene og i bladene, kan du gøre det bare lidt bedre. Kan du gøre det en lille bit, bare lidt mere? Du kunne lade sig gøre, ikke? Tænk på, at Gud snart griber ind, ikke? Og man kører hele tiden på den dårlige samvittighed. Så på den måde allerede der har du et lavt selvværd. Nå, men så forestil dig så her, Hanne, at når du så kommer ud af en religion, en sekt som Jehovas vidner, som du har fået at vide fra, du var helt lille, det her, det er sandheden. Alle de andre udenfor, de er onde, de er værslige, de vil dø i Harmagedon. Så vælger du lige pludselig at join dem og stå derude. Altså jeg siger dig, Hanne, jeg kan jo kun tale for mit eget vedkommende. Jeg havde ikke noget højt selvværd, da jeg kom ud i verden. Og det var blandt andet, og det var måske også interessant, når vi snakker om det. Vi snakker om det, jeg blabber løs. Jeg skal nok gøre det kort, jeg kan se, det er kørt over en time. Jeg havde regnet med 45 minutter, whatever. Men jeg havde jo været ældste inden for Jehovas vidner. Jeg havde været en, man så op til, det er bror Jensen der, bla bla. Jeg havde været i Bolivia, været ude og missionere. Der var snak om, at jeg skulle være på Betel og være kredstjener. Og hvad jeg ikke kunne bedrive det til i den her fantastiske organisation. Samtidig med, at jeg gik ind og tænkte, hvordan kommer jeg ud af det her? Ikke? Men da jeg så kom ud af Jehovas vidner og begyndte på HF, så fandt jeg jo ud af en alder 28 år, at jeg var langt bagud, langt de fleste på min alder. Jeg havde jo ingen uddannelse. Jeg kunne gøre rent. Jo, jeg havde en uddannelse som autolakerer, den havde jeg jo aldrig brugt. Jeg vil ikke sige stadigvæk, men det kan godt komme i snært af en gang imellem, ikke? Når jeg er sammen med jævnaldrende der, som der har haft en normal opvækst og uddannelse, gymnasie og så videre, ikke? Så har jeg da sådan, jeg har ikke kunnet
drivligt til mig. Det er så at arbejde med, så jeg bliver meget bedre, men det tog mig altså også nogle år at finde ud af, at fra at have været sådan en hotshot inden for lille Jehovas vidneorganisation, så kommer jeg ud og er ingenting. Tværtimod griner folk, hvad, har du ikke engang gået på gymnasiet eller et eller andet der, ikke? Ikke fordi at gymnasiet er det vigtigste, og for at kunne sige, at man overhovedet er bare et klogt menneske, det er slet ikke det. Men altså, jeg havde jo ikke oplevet noget. Jeg vidste jo ikke ret mange ting, da jeg kom ud sådan generelt, der skulle til at bygge mit eget liv op. Jeg kalder det, at jeg startede fra år 0. Det var da ikke godt for mit selvværd. Jeg vil så sige, at jeg er kommet efter det. Jeg har arbejdet med det sidenhen. Nå, vi er ved at slutte af her med det sidste spørgsmål fra Alexander Bang. Alexander har jo også været med i podcast. Vil du på et tidspunkt lave en podcast med Lloyd Evans som gæst? Ja, det kunne da være fedt. Der er en anden Alexander end Lloyd Evans, jeg hellere vil have ind. Ham skal jeg have skrevet til. Det er ham, der kalder sig for Irregular Pioneer Channel på YouTube. Ham skal da prøve at slå op, fordi han har altså en god indfaldsvinkel. Men Alexander ville også være... Eller hvad hedder han? Lloyd Evans ville også være god. Nå, skal vi sige, at det var det, søde mennesker? Jeg kan overhovedet ikke have noget overskud her på at se, hvor mange der er live. Jeg skulle have lavet nogle indstillinger. Whatever. Nå, men det var det. Jeg håber, at I synes, det var spændende og hyggeligt, og det kan vi da godt finde på at gøre en anden gang, det her. Ikke? Tak for alle jeres spørgsmål, og tak fordi, at I så med. Hej.